Jeg synes også, at det var meget, altså igen fra start af, at man med det samme blev hævet lidt væk fra sin meget fokuserede, lidt indelukkede rolle, og så til at kigge meget, meget bredt på firmaet. Og det gør også lidt, altså for mig personligt har det da gjort, at man får en anden forståelse for de beslutninger, der bliver taget. Og man kan måske have lidt mere ro i de beslutninger og se, at jamen, det kan godt være, at der var noget, der var ideelt herovre, og noget, der var ideelt her, og noget, der var ideelt her, men man kan ikke ramme ideelt over det hele, så man må have sådan lidt mere et bredt syn på ledelsesdelen af firmaet. Og det har virkelig gjort, at min forståelse for firmaet er blevet væsentligt bedre. Og så også, at det var meget nemmere for mig bagefter at finde ud af, hvor skal jeg sætte, altså hvor giver det mening, at jeg sætter mine kræfter ind i organisationen og så videre. Og så har det givet mig en eller anden form for bevidsthed omkring, at altså hvad jeg gerne vil efterfølgende, og hvad det er for nogle ting, jeg gerne vil arbejde med.